Chibo Højesømænd. Nej, nu skal I sgu høre en rigtig god historie fra landkrabberne. Det var i min tid som ambulancemand. Jeg havde en forholdsvis ny mand med ude at køre på ambulance. Han har ikke været i tjenesten ret lang tid. Og vi drønede derude af, at det viste sig, at det var en dødfunden person. Tredje sal til venstre. Og der var ikke andre i lejligheden end den dødfundne person. En person, der var både kold og stiv. Sådan en, vi har lov til at sige, at det skal vi lige have politiet ud at kigge på. Så vi låste døren af og gik ned til vognen og kaldte hjem på stationen om at sende politiet op. Og alt imens vi venter, så kommer en af de unge falkoline forbi, uden patienter i vognen, og spørger, hvad vi laver der. Hun fik selvfølgelig forklaring. Men hun har aldrig set sådan en dødfunden, så hvis hun måtte, så ville hun da gerne se, og så siger jeg til den unge mand, der var med, jamen du kan da lige gå op og vise hende, mens jeg bliver her i vognen, og de venter på politiet. Og de steppede op ad trappen og satte nøglen i døren. Han kunne satme ikke få den dør op. Og han makkede med låsen, og tog fat i håndtaget, og han gjorde det. Lige pludselig, så gik håndtaget ned indenfra, og døren gik op. Han fortalte mig bagefter, da var det lige før han sked i bukserne. Den stakkels mand, han var ikke kommet helt op på tredje sal. Han havde fået nøglen sat i ved underboen på anden sal. Så det var en rigtig landkrabbe historie. Kan du stikke den? Og så er det en gang løb.